halter lige efter. Men lad os nu lige se. 25 minutter plus 2 omgang. Når man er træt, og man er brugt, så er det altså rutin. Så er det flot. Men det er jo det her, men det er det, som det skal ikke være, når de kører med alle de her dygtige